Vi kører altså igen i dag med endnu en omgang kongerne af Premier League. Det er altså allerede episode 7 simpelthen. Ja, det er inden for samme måned. Det, wow, ja, yeah, I know. Men ja, anyways, vi kan altså se på skærmen her. Vi har en kamp mod Burnley, som er vores næste kamp. Og det er altså i den her episode, at jeg begynder at gå over til 3 kampe per episode. Og måske jeg begynder at kigge på, om man skal... Om man skal simulere nogle flere kampe, eller hvordan jeg lige gør det i hvert fald. Så vi simulerer bare ind her, vi kommer hen, og vi får faktisk lige det hurtige tilbud om leje. På Sar fra Sevilla, ja tak. Der står godt nok, leje for at købe. Okay, nej, det har jeg altså ikke lige lyst til. Jeg vil lige egentlig gøre det her i stedet for at forestå leje uden købsoption. Ja tak, vi vil desværre kun udleje Sar, han indgår stadig i vores fremtidige planer, og vi har ikke tænkt os at give slip på ham lige nu, og det synes jeg egentlig også er, altså det er jeg fuldstændig enig i. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at vi skal give en købsklausul lige pludselig. Okay, der har de så ikke lyst til det. Så fuck dem. Der var lige hurtigt en ting, som der blev pointeret for mig sidst, fordi vi var inde og kigge på det her med udvikling, og fordi ham her, den nye gut, som vi havde signet op på førsteholdet, ham her Nicholas her, som åbenbart har bare 5 stjerner svag fod. Nu skal jeg lige se, om vi kan finde spillerne. Kan vi få lov til at vælge spillere? Er der ikke en anden måde, i stedet for at jeg skal gøre det på den her måde her? Jeg fandt det her, når du tror. Okay, vi går ind på ham, finder ham her. Fordi det jeg gjorde, det var, at jeg ville lave ham om til en COM, eller en offensive midt. Og så var det, at jeg bagefter trykkede på, at han skulle laves om til en playmaker. Og så var det, folk sagde, at når man så valgte at lave ham til en playmaker, så ligesom cancelede jeg det, jeg havde gjort før, som var at lave ham om til en offensive midt. Så tak først og fremmest for det, for lige at pointere det. Det vil jeg selvfølgelig lige hurtigt få lavet om på, bare så der er styr på det i hvert fald. Så det gør vi her. Lav om til en offensive midt, forventet sluttidspunkt 2 uger. Let's go. Og så har vi altså hold op til den klar her til kampen mod Burnley. Vi kører altså keeper på kassen. Vi har sat Reece James ind på højre bakken. Silva, Sumar, Chilwell nede i forsvaret, som altid selvfølgelig sammen med Kante, Jorginho og Mount den her gang på midtbanepladserne, Ziyech foran dem, og så har vi altså Werner og Havertz op foran. Og grund til, at der er lige et par udskiftninger her, det er fordi, som I kan se, både Werner og Havertz er begge to sindssygt trætte, og nogle af vores andre spillere var også blandt andet Azpilicueta og Kovacic var, og det er også derfor, vi så har sat Reece James og Mason Mount ind i stedet for. Jeg havde desværre ikke en direkte erstatning for Werner og Havertz udover Tammy Abraham, som I ved, jeg ikke er særlig begejstret for at bruge. Men vi har ham på bænken, så det kan være, han kan komme ind, hvis det bliver nødvendigt. Og så har jeg faktisk også Nicholas, den unge spiller, på bænken også. Så hvis det ikke går helt galt der, så kan det også være, han kan få lov til at få noget spilletid. Problemet er dog, at, eller det ved ikke, om det er problemet, men man kan sige, at det, der kunne forhindre det i hvert fald, det er, at jeg har sat den op på legendarisk for første gang, den her kamp her, fordi det er mod Burnley. Jeg tænker, vi kan prøve det i hvert fald. Jeg tror honestly ikke på, at det kommer til at gå godt, men vi giver det et skud, og hvis det ikke fungerer, så er det bare sådan, det er. Vi har måske en mulighed her. Chilwell, det er en god bold forud til ham der. Spørgsmålet er, hvad vi har inde på midten der. Der var faktisk en Kai Havertz, men den bliver altså blokeret lige i sidste øjeblik. Det er godt spil, det der, Burnley. Virkelig, virkelig godt spil, de laver her. Så skal vi ned i en glidende takling, det gør vi ikke. Og så er det altså Burnley, der kommer på 1-0. Og ja, det var lidt det, jeg frygtede her. Bare svært at forsvare imod det, fordi de kørte den egentlig bare stille og roligt rundt. Og så når man begynder at blive en lille smule utålmodig, så går man i den. Men ja, det ved jeg ikke. Altså, ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skulle gøre det anderledes der. 1-0 til Burnley. Pisse irriterende. Så går det altså stærkt igen her, vi kan simpelthen ikke, okay, det går alt for stærkt det her, fordi jeg er i forvejen fucking elendig til at forsvare i FIFA 21, at man så lige gør det på legendarisk her, altså det får Burnley til lige Barcelona, altså prøv at se det der angrebsspil, de laver der, mand, altså, er det Burnley, eller er det Barca, altså, Ford Jørgensbak her, og jeg tror faktisk, det er første gang, vi nærmest, der var lige der i starten, ellers er det første gang, vi nærmer os modstanders felt, fuck it, vi prøver at smide den ind over her, og det fik vi så heller ikke lige så meget ud af. Jeg spørger spørgsmålet, der kan bare blive flyttet til heller ikke her en gang. Ja, okay. Så jeg tror, jeg har rimelig måtte fundet ud af, at jeg skal nok ikke spille legendarisk. Det fungerer ikke, fordi Burnley bliver for some fucking reason til prime Barcelona, hver gang de har bolden, altså flyver bare boldene ping-pong frem og tilbage, overhovedet ikke til at følge med i, og ikke nok med det, så jeg forstår ikke, noget af det vildeste, noget af det, jeg aldrig har forstået ved det her, når du sætter den på legendarisk, og det forstår jeg faktisk heller ikke, dengang jeg selv spillede det, men det er, at ikke nok med, at det sjovt nok selvfølgelig bliver sværere at spille mod, så er det som om, at spillerne bliver bedre, altså Burnley-spillerne bliver bedre, altså som om deres stats bliver bedre, hvis I forstår, hvad jeg mener, fordi
Altså basically, så hver gang Burnley havde bolden, så lavede de en eller anden skill. Det var sådan en step-over, en roulette, eller det kunne have været noget, eller andet, jeg ved ikke, husmandsfinden, eller sådan noget i den stil, hvor jeg sådan lidt, det vil Burnley aldrig gøre i virkeligheden. Altså, come on. Jeg synes simpelthen, det er så sjovt, men ja, sådan er det. Ved du hvad, vi tager det, som det kommer. Hvis vi kommer mere bagud, så tror jeg bare, at simulere resten af kampen, men der er ikke nogen grund til ikke at forsøge i det mindste. Altså, man kan jo, der er jo kun en måde at blive bedre på, det er ved at prøve ad. Det vi gør, det er, at vi skifter Tammy Abraham ind. Det er en tabt kamp, det her anyways. Der er ikke nogen grund til, at vi spilder Havertz' energi. Det samme med Werner, sætter Pulisic ind i stedet for. Ja, yeah, der er ikke så meget andet at gøre, og så må vi lige se, hvad vi gør med den sidste udskiftning. Så er der chance til Burnley her igen. Prøv at se, om vi kan fange den med keeperen. Det kan vi ikke. Så er der frit mål. Og ah, den går ind. Okay, fair. Ja, grunden til, at jeg lige hurtigt gjorde det der, det var fordi, jeg ville bare lige have de scoret. Fordi basically, bare lige, hvis I var i tvivl. Jeg har ikke haft bolden den her halvleg. Så ja. Burnley har simpelthen kørt den rundt. På kanten af mit felt, hver gang jeg har været tæt på fodbolden, så kørte den, jeg mener, hele vejen tilbage til forsvarskæden. Hele vejen tilbage. Det er sådan, de kører den rundt, kører den rundt. Lige snart jeg ved, at altså, det ved at blive farligt ved at køre op snart bolden, så tænker de, ja, vi kører lige hele vejen tilbage igen til fucking forsvaret. Altså, det er simpelthen så kedeligt at spille mod. Jeg ved godt, det er sikkert også bare, fordi de er foran, så selvfølgelig kører de ind hjem, men det er simpelthen så kedeligt at spille. Det er helt vildt. Altså, jeg har ikke noget at gøre. Jeg kan ikke gøre noget andet end at blive bedre. Men det er jo sådan ikke noget, man bare lige gør sådan. Grunden til, at jeg simpelthen bare lige gerne ville have, at de kom igennem og scorede der, det var fordi, det var min eneste måde på, at jeg kunne få bolden ud at spille på. Fordi jeg egentlig gerne havde Nicolas ind. Ret voldsomt at smide ham ind i den her kamp her. I'm sorry, det skal være hans debut. Men sådan bliver det. Fuck it. Og så lad os bare lige hurtigt slå fast. Jeg spiller ikke legendarisk længere. Og her har vi ham jo, Nicolas. Let's go. Så er der finder. Kom så, hvad kan han? Oj, han sætter manden. Ja, ja. Nej, fuck sake. Han er ikke lige den bedste at lave finter med, fordi det går lidt langsomt. Han er lidt langsom om at reagere. Hold da kæft, den bold alligevel. Jesus Christ. Han er lidt langsom om at reagere, Nicolas, men det er okay. Tanken er der. Jeg er sikker på, at han nok skal blive god en dag. Vi prøver så lige igen her en gang. Ja tak, der kommer den. Og man kan se, selvom det er 5 stjerner skills, så ser det ikke så smooth ud, fordi boldkontrollen og driblingerne ikke rigtig er der. Det var det er. Det var sjovt at prøve lige at få ham ind, så han lige kan få nogle minutter i benene. Og det var simpelthen, var det Gerard Riggs, der scorede hat-trick mod os? Det må jo ikke ske. Altså, for fuck's sake. Anyways, altså prøv at se det her. 65% boldtid, så jeg faktisk overskår, at det ikke var mere. Jeg tror det var 80% eller sådan noget. De havde 3 chancer. Score på 3 i den. Alle 3. Jeg har ikke en eneste chance, fordi jeg har aldrig bolden. Så, ja. Det var sjovt. Vi kan jo se, at vi har fået et nyt tilbud på leje om Malang Sarr her fra Inter på 2 år. Og det er uden en købsoption. Så, ja, den går jeg sgu egentlig med til. Den siger jeg ja tak til. Lækkert, hvis vi kan få ham lejet ud i hvert fald. Og her kan vi altså se, at vi har den næste kamp i den her episode her mod Wimbledon, som jeg tænker bliver officielt den første kamp, som vi simulerer her i serien her. Først og fremmest er der dog lige Pulisic her, som simpelthen er blevet om til center forward. Let's go, så kan vi endelig bruge ham derop. Og vi kan altså se, hvis jeg trækker den gang her, skift position. Ja tak. Lækkert, så er der styr på det i hvert fald. Og som sagt, hvis vi hopper ind her, jeg tror, det vi egentlig bare lige gør, det er, at vi lige får sat en holdopstilling. Og så kan jeg lige gå over, hvad jeg tænker mig at gøre med hensyn til simuleringen. Og man kan sige, altså, der skal jo bare være, ja, der skal jo bare være fuld, hvad hedder det, reservekeeper. Jeg vil endda næsten måske gå med Mandy her, for lige at se, hvad han kan, i stedet for Kepa. Hvis vi lige smider Caballero ind der, hvis vi så kører, ja, der skal jo næsten, igen, der skal næsten bare være fuld, altså basically alle, der kan udskiftes med reservespillere, skal gøre det. Så hvis vi gør sådan her også, får Rüdiger ind, og hvis vi får, jeg faktisk næsten kører AC og Tomori, fordi Rüdiger er en spiller, der kommer til at få spilletid, og selvom han ikke er fast mand, så leger vi ud selvfølgelig, så det er så let. Nicolas kan vi godt sætte op her i stedet for, hvis vi nu får Mount ind her, smider Tam Abraham og Pulisic op foran også. Og jeg har næsten lyst til at prøve at fyre Nicolas ind, men det gør vi altså ikke. Jeg tænker, at vi også lige får sat, tror jeg, vi får sat Hudson-Odoi ind i stedet for. Så håber jeg, at de udskiftninger, der kommer at lave, at man kan lave, det er, at vi får Hudson-Odoi ind og Nicolas ind, bare som minimum i hvert fald.
Og jeg tænker, at det er sådan, vi kører det. Og så gør vi så simpelthen det, som sagt, at jeg simulerer kampen. Og reglen kommer til at lyde på, at jeg må simulere indtil 60 minutter. Og hvis jeg føler efter 60 minutter, at jeg er nødt til at gå ind i kampen, så gør jeg det. Men det er kun, når der er gået 60 minutter. Det vil sige, hvis vi kommer bagud 3-0 efter 20 minutter, så er jeg nødt til bare at se kampen spille ud, indtil der er gået 60 minutter. Sådan er det bare. Og omvendt, altså hvis jeg ikke har lyst til at gå ind i kampen, hvis vi får en 3-0 efter 60 minutter, så tænker jeg jo nok, det går nok. Så, altså, så fortsætter vi bare simuleringen. Så yes, without further ado, lad os hoppe ind i den første simulerede kamp i den her serie. Og vi er altså i gang her. Det går, jeg synes det er nederen, det går sådan en lille bitte smule langsomt, men I guess sådan er det bare. Jeg ved ikke, hvad jeg lige kommer til at gøre med det fremover, om jeg sådan kun klipper ud, når der kommer highlights og så videre. Det ved jeg ikke. I hvert fald, det er vel os, der er de, ja, vi de hvide. Okay, super. Det er åbenbart, det er simpelthen Wimbledon på bolden. Det må de gerne lade være med. Tak. Hallo? Hå! Allerede en redning fra Mendy. Hvordan kan Wimbledon, altså, I'm sorry. Wimbledon. Come on. Så er der også, der kan køre et kontraangreb her måske. Nej, den bliver opsnappet. Chance her til Wimbledon. Stærk. Taklingen, der kommer ind der. Og vi kan køre her lang bold op til Mason Mount. Ude på kanten. Fedt at tage med Abraham der, som finder Pulisic og gør det til 1-0 til os. Let's go. Efter 15, næsten 16 minutter spillet. Wimbledon måske lige med en chance herinde. Nej, det bliver der altså ikke til. 1-0 ved halvlejen her. Og Wimbledon med mest boldbesiddelse, dog også med de fleste afslutninger. Og jeg tænker, at jeg ved ikke, om man så lige kunne gå ind og lave udskiftningerne nu. Det må man vel kunne. Det kunne være lækkert i hvert fald. Så tror jeg, vi gør det, at vi smider en Hudson-Odoi ind i stedet for en Mason Mount. Og Nicolas ind i stedet for en Kurtic. Stærkt, vi får fat på bolden. Der så skal det være 2-0. Ja tak. Tammy Abraham med målet, mine damer og herrer. Hvor er det vigtigt. Kommer på 2-0. Også vigtigt, at vores to angriber, som vi kører afsted her, simpelthen Tammy Abraham og, hvad hedder det, Christian Pulisic, får deres mål. Virkelig, virkelig, virkelig tilfreds med det. Og jeg tror bare lige, den sidste udskiftning, vi laver, det er en defensiv en af slagsen, hvis vi nu lige får Rüdiger ind i stedet for en Andreas Christensen. Måske lige en sidste chance her til Wimbledon, inden der bliver flottet af, i hvert fald 90 minutter gået nu. Får en mulighed der, lige fyr den ud over vores baglinje, og spørgsmålet, om der så ikke også bare stille og roligt bliver kørt kampen hjem her, og det gør der altså bliver fløjtet af 2-0 til os, simpelthen Tam Abraham, og så var det også Christian Pulisic med målet i første halvleg her. Som sagt, 2-0 til os, vinder vi. Wimbledon startede ud med en chance, jeg tænkte, åh gud, hvad går galt her? Ikke rigtig noget, fordi de havde ikke en skid at komme efter bagefter, så ja, fantastisk. Og så har vi altså den næste kamp her, som er på udbane mod Wolverhampton i ligaen, og vi har fået en lille smule bag ved Manchester United. Det er simpelthen Burnley, der ligger nummer 3 nu, altså what the fuck. Oh well, vi skal ind og sætte en holdopstilling. Og holdopstillingen lyder altså som følger. Kepa på kassen, Aspi, Silva, Schumacher, Chilwell nede i forsvaret sammen med Kante, Kovacic, Zakaria kommer ind på midtbanen der og Ziyech op foran dem, og så selvfølgelig som altid Werner og Havertz oppe foran. Så ja, lad os bare komme direkte i gang med kampen. God mulighed for en chance her måske til Wolves, Jimenez. Stor, stærk spiller. Svær at få bolden for os afslutning af sted, men rimelig sikre hænder for Kepa. Er det godt spillet det her. Zakaria simpelthen er ham, der skal op og afslutte. Han får den igen her. Nej. Det der, det er simpelthen sådan en bullshit mål. Hvor er det klamt, vi får det der mål der med. Altså, for det første, så er det Zakaria, der får den, som overhovedet ikke var det, der var meningen. Heller ikke den spiller, man vil have til at afslutte normalt, skulle jeg til at sige, men okay, at vi får den med der. Altså, det er jo bare E8's, når det er bedst. Men ved du hvad, jeg klager ikke. Jeg tager det. God bold det der i dybden, Semedo, han er godt nok hurtig, slet ikke følge med her, Kepa er simpelthen ude lige om at give et hjørnspark på den der fair play. Fornuftigt spil, hvor er det lækkert spil det her, Zakaria, hvem har vi derinde, jeg skulle måske selv afslutte på den der, jeg tror måske jeg selv skulle afslutte, men igen, jeg stoler bare ikke på Zakaria, måske burde jeg gøre det, han scorede lige før, hey, måske vi lige kan nå en sidste chance, inden der bliver fløjtet af her til halvlejen, skal det i hvert fald være nu, ind til Kai Havertz, afslutning med venstre skøjt, den der får lige hænderne på målmanden, det er på for nu til hjørnespark, men ikke et dumt forsøgt, altså der er god fart i det, men han er også godt positioneret målmanden, han ser den tidligt, han kan gå tidligt, så fair play. Vi har måske lidt hjørnespark, vi kan få noget ud af, lægger til en Timo Werner, og ja, så bliver det vel også bare fløjtet til halvleg, hvilket der også gør. Okay,
Fair play, 1-0 til os. Der har været chancer i begge ender, klart os, der har haft de største chancer i hvert fald. Wolves har været sådan lidt tilfældigt, føler jeg, lidt udefra. Ikke rigtig noget, der blev sådan alt for alvor farligt. Men ja, Zakaria simpelthen, for mig indtil videre, man of the match. Og det er ikke bare fordi, han har scoret, men han er simpelthen også over det hele. Han takler alt, han står der hele tiden, han er en god opspilstation. Hold kæft, han er et monster at have dernede. Så virkelig stort tilfreds. Eller virkelig stor tilfredshed herfra i hvert fald. Men jeg tænker også bare, at vi fortsætter, som det står nu. Oh shit. Oh shit, det var min sidste forsvarsspiller. Oh my god, jeg kunne sige, det var min sidste forsvarsspiller. Shit. Holy fuck, hvorfor? Seriøst. Sorry, jeg lige har stemt lidt. Hvorfor fuck står min linje så højt? Hvor kom det fra? Altså, hvordan kan Thiago Silva være den sidste mand der? Nej, hvor er det sygt. Hvor er vi heldige, at vi slipper fra det der underlukket mål ind, mand. Jesus Christ. Måske vi kan få en chance i anden ende her, i stedet for lige med det samme. Zakaria, vi mangler lidt en mand, der står lige inde på midten af banen der. Har den endnu? Åh, oh, okay, Havertz. Okay, Havertz. Okay. Hvorfor? Hvorfor får vi de der bullshit-mål? Hvorfor får vi dem? Igen er vi bare røvheldige med returbolden, men jeg klarer ikke. Harvard simpelthen, nøj, hvor var det en lækker lille, hvad kalder man det? Flick-up, han laver bagom forsvarsspilleren der. Jeg står ikke der, hvor jeg gerne han laver en roulette. I stedet for laver han bare sådan første bovers, og der kommer ikke rigtig nogen vej, for der er ikke nogen, der hopper på den. Men lidt heldigt får vi den altså til her, kan man sige, ikke med højrebenet endda simpelthen. Så har man set det med os. Fair play, vi skal have lavet et par udskiftninger, tænker jeg lige så godt vi kan, fordi der er en halv time tilbage, og jeg tror egentlig bare, vi skifter alle tre mænd ud med det samme, fordi why not? Vi kører altså en Mason Mount den der, kører Rüdiger ind i stedet for Zuma, og jeg tænker, at vi kører en Tammy Abraham ind i stedet for Werner. Åh, hvor er det lækkert det der. Lige videre. Øj, en lækker stikning til Tammy Abraham. Der skal være basse. Hvorfor skyder han ikke med højre benet? Det var det, jeg troede, han ville. Nej, hvor er det godt lagt ind af Mason Mount. Der er jo simpelthen Havertz. Okay, hvorfor skyder han ikke med højre? Det forstår jeg ikke. Jeg sparker til Wolves her. Deres første af slagsen i den her kamp her. Indlægget bliver flækket ind. Og en meget dårlig clearing, vi får lavet i dag. Første omgang og i anden omgang er det Wolves-spilleren, der kommer højst. Men igen, sikrer han at kippe. Indlægget der, det er farligt, stærkt, Thiago Silva, væk med den, og så bliver der vel også bare flot i dag her, når vi får den op, og det gør der også 2-0 til os, vinder vi her mod Rudi, skulle lige sige 3-0, jeg troede faktisk, det var 3-0, 2-0 vinder vi, og igen, altså det her, det er noget, der irriterer mig rigtig, rigtig, rigtig meget, altså det gør mig faktisk virkelig, virkelig pist, det er simpelthen, at vi kan spille med Wolves på verdensklasse, og egentlig vinde 2-0, sådan okay, komfortabelt, Wolves har ikke rigtig det store byd på, men lige sådan, jeg sætter den op på legendarisk, så taber vi 3-0 til Burnley. Altså, jeg synes simpelthen, det er så latterligt. Jeg synes, det er pisse, at det skal være sådan. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Sådan er det bare desværre. Men i hvert fald, god kamp også her. Vi vinder 2-0. Og Zakaria, som vi også lige stod, så der stod der faktisk, han blev man of the match. Eller stod i hvert fald, han var den fremme med sin rating. Det plejer at være den, der har højst rating, der står der. Så ja, rimelig solid præstation fra ham af i hvert fald. Og jeg vil også bare lige hurtigt sige, som vi kan se her, så er Malang Sarr blevet udlejet i 2 år til Inter. Så der også styr på det. Lækkert. Og sidst men ikke mindst, har vi altså kamp 3 i den her episode af Kongerne af Premier League. Og det står altså på Sevilla på udebane. Klart den sværeste kamp, vi har i gruppen. Men jeg tror på, at vi godt kan få skabt noget ravage her. Holdopstillingen, den har vi altså her. Kepa på kassen. Reece James, Silva, Zuma, Chilwell nede i forsvaret, som det altid plejer at være der. Selvfølgelig lige med Reece James, der faktisk spiller kvalitet. Men jeg vil også nok sige, at fremover bliver det nok også ham, vi kommer til at se oftere og oftere. Grunden til, at jeg har ham, det er simpelthen, fordi Azpilicueta er fuldstændig spadret. Chilwell er også stadigvæk lidt træt, så jeg har nok også tænkt mig at skifte Emerson ind på et tidspunkt. Han har mig i hvert fald med på bænken. På midtbanen kører vi Kante, Kovacic, Jorginho og Sieg, og foran, som altid igen, Werner og Havertz. Så det ligner mere eller mindre den normale holdopstilling. Det er selvfølgelig bare lige Reece James på højre bakken i stedet for Azpilicueta. Ja, så kan de køre kontra her, så vil jeg Reece James bare lige helt op med at slå en bold ind i feltet, og det kan de til gengæld gøre her, Sevilla. Okay. Ja, hvis jeg synes, min mål var AIDS lige før, så synes jeg måske også, det her mål er pænt AIDS, bare lige for at være helt ærlig. Det der indlæg der, altså prøv at først med skorpionsparket, som rammer Kepa, som rammer spilleren, og spilleren har helt fri til bare at kan sparke den der ind til. Det er en uheldig start.
kontramulighed her måske. Den skal jo selvfølgelig bare slås. Du ved jo, at Timo Werner, den skal bare i dybden, og han er der helt fri op foran. Som altid, Timo Werner, mine damer og herrer. Ej, nej, det er for ulækkert. Det er simpelthen for ulækkert, og han spiller som ham på holdet. Altså, seriøst. Som sagt, jeg skal bare slå en lang bold op foran, og han når den 10 ud af 10 gange, og han sparker også ind 10 ud af 10 gange. Altså, han er simpelthen for vanvittig. Så kører vi igen. Skal vi ikke bare prøve den samme opskrift? Ligesom sidst, Timo Werner igen. Amen, det er simpelthen for vildt. Altså, bare en bold i dybden, så er han der. Lidt ærgerligt, vi ikke lige får scoret på den. Jeg prøver sådan simpelthen at drible ind igennem forsvaret, som jeg gør der også. Og den er jo egentlig god nok. Han skal jo bare sætte den lidt mere ud i siden, i stedet for sådan ret lige på målet. Men igen simpelthen, bold i dybden, Timo Werner, han løber afsted, han får den. Altså, det er simpelthen forladet lidt. Ej, det er godt spil det her. Så er det Jorginho. Finder en Timo Werner, skulle det have været. Det er simpelthen Kai Havertz, der får den her. I stedet, fuck Kai Havertz. Tæt på at gøre det til 2-1. Og så bliver der så flyttet til halvleg her. 1-1 står den altså. Vi burde nok også have kommet på 2-1. Vi har haft nogle gode muligheder. Sevilla har kun haft en enkelt, som... Ja, de var meget heldige at score på. Sådan er det i hvert fald. Vi skal måske... Jeg ved ikke, om vi skal lave en udskiftning, eller vi bare skal fortsætte. Tror jeg sgu egentlig bare, vi fortsætter. Nej, ved du hvad, vi smider Mount i stedet for Kovacic, fordi Kovacic er træt. Det er det, vi gør. Mount den her. Måske en mulighed her for Sevilla. Er det godt spil? Jeg satser alt for meget der med Reece James. Det skal jeg simpelthen lade være med. Puha, der er vi heldige, vi ikke bliver straffet mere for den der. Der er gået 74 minutter her, og puha, det holder hårdt det her. Det ligner ikke rigtigt, at nogen af holdene sådan er, vil satse for meget på at få den her hjem i hvert fald. Det vi gør, det er, at vi skifter i hvert fald lige Emerson ind først og fremmest. Og så skal vi have lavet enten Pulisic til at tage med Abraham. AC kunne også være, i stedet for Thiago Silva. Der er mange muligheder i hvert fald. Jeg tror faktisk, det vi gør, det er, at vi sætter AC ind i stedet for Silva. Indlægget, det kunne godt blive farligt, det der. Ej, hvor er det sygt, at Kante hætter den lige tilbage i eget felt. Det er jo det værste sted at hætte den hen. Det er literally bare i midten af dit eget felt. Afslutning derfor, Sevilla sniger sig altså lige under stolpen. Puha. Vi kører en mulighed, lille mulighed her måske. Det skal være Aspas, han når henten der. Ja, det gør han sgu. Ja, så bliver det nok bare ført af her. Goddammit, man. 1-1 her mod Sevilla. Vi skal have mere ud af den. Vi skal simpelthen have mere ud af den her kamp her. Jeg føler egentlig, det er ret lige, men vi har nogle chancer, der bare skal gå ind, altså. Og så er jeg ikke for at tale om, at deres mål er fucking bullshit, altså. Det var min mål også i sidste kamp, så ja, jeg ved ikke, hvor meget jeg burde brugt mig, men vi har to chancer. Først og fremmest den her Timo Werner her kommer ind, og ja, den der, altså, der skal jo bare sidde meget, meget længere ude, den der. Og Kai Havertz har også den her, kan jeg huske, hvor der også... meget, meget gerne skulle have været base her, men igen, ja, går altså lige under stolpen, så vi har mulighederne. Det har de sådan set også selv, Sevilla, så det er jo ikke, fordi det er helt ufortjent. Jeg føler måske et okay resultat, men jeg tror også, begge hold måske vil alligevel gå herfra og tænke, den kunne vi godt få med ud af. Det var altså det for de tre kampe, som jeg siger, jeg plejer at tage i den her episode her, og vi kan se i næste episode, bliver det altså et brag af en kamp mod Liverpool, som jo... Jeg skulle til at sige, at de forsvarende mester, det er de jo så ikke, fordi det her er teknisk set før sidste sæson. Men hey, alligevel, stadigvæk, nok et af de bedste hold i ligaen, og vi kan også se, hvis vi kigger ned på tabellen hurtigt, vi ligger altså meget, meget, meget tæt med Liverpool, så det kan kun blive spændende. Men for nu, så var der altså ikke mere at komme efter i den her episode her af Kongerne af Premier League. Så ja, andet jeg kan sige en tusind tak for alle sammen. Hvis jeg har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.